Det er fordi du hørte, at det kom igen i musik. Det var rigtig sejt, du hørte det. Men faktisk, så laver du nogle andre dansebevægelser nu, fordi nu er der kommet en tromme på. Og en guitar. Så i starten, så laver man den langsomt. Fordi man skal lige, der er så meget larm, så kan man lige vågne op, ikke? Og så har man lavet her. Du vil fange mig. Den anden vej. Ind og sammen. Balance os. Balance os. Og så siger den kærligheden. Så hopper man 4 gange. Ud. Ind. Det er 1 omgang. 2. Der. 3. Der. Og 4, så bliver man derude. Og det går bare rigtig hurtigt. Den siger nemlig, balance os. Balance os. Kærligheden kalder. Og 2. Og 3. Og 4. Ja. En gang til fra. Balance os. Balance os. Kærligheden. 1, 2, 3 og 4. Ja. Ene øre. Andet øre. Der er så meget larm. Og så kommer den igen. Kærligheden. Kalder. 2 og 3 og 4. Nu kommer der en rigtig svær en. Vi prøver bare så godt I kan. Jeg finder dig nede på gulvet. Jeg ser dig. Og jeg finder dig igen. Jeg ser dig. Ja. Så den siger, jeg finder dig, jeg ser dig, jeg finder dig, jeg ser dig. Wow. Se, I kan også se, jeg gør sådan ikke, fordi jeg ser noget. I kender, det er derude, det havet ligger. Det er sådan lidt den fornemmelse. Det er solen her. Er det med begge, eller er det bare med en hånd? Det er med begge.